70% af citron CBD. Så det skal selvfølgelig være økologisk, hvor vi kan komme med på den måde. Og så presser vi det lige lidt på den måde, så det bliver sådan lidt kompakt. Man kalder det sådan en slags sandwich. Jeg kalder det også verdens hurtigste fast food. Og så er der nogle mennesker, når de ser den her juice, der siger, Fos, Mads, det ser godt nok giftig ud, den der. Og nej, den der ser ikke giftig ud. De der blå energidrikkefilm nede i Fitness.dk, det ser giftigt ud. Det her, det er trods alt naturens farve, og kigger man godt efter, så kan man se, at den livsaktivitet, vi har i alle de enzymer og så videre, der er til stede her, det er levende med det her. Og det smager skide godt. Det er en af de allerbedste juicer, jeg nogensinde har lavet. Det smager fantastisk. Og den er rigtig god for mig at starte med indholdsformer, fordi jeg plejer at sige, at vi skal huske at tænke på os selv, inden vi begynder at lave det på starten. Og det er jo også en parallel til vores dagligdag. Vi har så travlt med at rende rundt med alle mulige andre, og det er især mødre, der har til det. Deres børn, altså man får det jo lidt skade, og så glemmer de sig selv. Så det jeg er i gang med at demonstrere her, det er vigtigheden af at huske at tænke på sig selv. Det er ikke for sjovt, når vi er ude at flyve, ikke? Altså, falder ildtrykket i kabinen, så får vi at vi skal tage maskerne på først, inden vi begynder at hjælpe vores børn. Det er skidesmart. Fordi går vi i gang med at hjælpe vores børn først, så dør vi meget tænkeligt. Så husk at stoppe op, kvinder. 10 minutter hver dag. Træk vejret. Spørg jer selv, om I er okay, om der er noget, I skal ændre og kigge på jeres liv. Husk at drikke noget juice. Så ja. Hvad skal vi andre så? Hvad skal vi andre? Ja. Normalt ligger det måske mest i kvinder, gør det sådan. Der er også nogle mænd, der har det sådan. Men vi skal huske at fylde os selv, og vi kender typen, der render delt ud af deres underskud. Det er pisse irriterende. Prøv at forestille dig, at det er penge. Måske var 15.000, 20.000, 50.000, 100.000. Det er irriterende at omgive sig med mennesker, der deler ud af deres underskud. Så husk at følge jer selv op, inden I begynder at følge alle mulige andre op. Det kan godt have en lille eftersmag af noget egoisme, men det er det faktisk ikke, som jeg ser det. Følg jer der grænser. Så den håber jeg lige at få noteret i jeres notesblok og jeres. Nå, I har ikke det kommer mange guldkorn i. Ellers så står mange af de ting, jeg taler om nu. Det er bare godt nok lidt et sidespring her, men det står også i min bog her.